Hej, og vi laver endelig en video med mikrofon. Og i dag vil denne gang med det game date. Ja, vi vil lave Crimson Wings. Crimson Wings. Og Recording. Sådan der. Recording. Okay, så ja, men skal vi lige hurtigt gøre det her, hva'? Red wallpaper. Okay, men hør her, vi har prøvet på det her i lang tid. Så vi har inden for 20 timer til at finde ud af, hvordan vi laver blue wallpaper. 2, 1, go! Kom så. Yeah, vi har lavet den, Oliver. What the fuck? Nej, ikke altid i dag. Oh my god. Seriøst, jeg hader disconnecting, man. Altså, alle sammen hørt. Det er ikke noget, vi kan lide, men det er dejligt nogle gange. Oh my fucking god. Jeg fucking hader det her. OMG, who is it? Og bare lige så I ved det. Vi har brugt en lang tid nu på det. Illuminati confirmed. Jeg er i tvivl. Så Oh my god. har taget os lang tid. Yay! Okay. Kom ind i Whiskas 1, 2, 3. Ja, så jeg har solgt Whiskas 1, 2, 3 til en af mine venner. Jeg ved det var dumt af mig, og han har bare næsten ødelagt meget af det her. Så ja, undskyld, jeg gjorde det bare. Men, jeg ved ikke, hvis I så, hvor det var, jeg købte min Bad Flowerhus. Jeg har også fået løviger. Men fordi, da det var, jeg købte den, I tænkte nok, hvad for en verden det var, som jeg var addet til. Det er shop med 2 PR699. Håber I kunne se det der. Se, det er min nye farmverden. Lad mig lige hurtigt farme det her. Banana. Så ja. Look at this shit, man. Men ja, så jeg farmer det her. Jeg farmer Hanging Guy Trap, Blackrock, og ja, ham der Let's Game G, han er også sat ud i den, fordi ja, han vil faktisk give mig en Dragon Hand i morgen eller overmorgen, så den vil jeg selvfølgelig lige vise jer, når det er. Oh my god. Yes, 3 seeds allerede, okay. Nej, det må du ikke, for jeg er ved at farme. Så ser jeg bare TV. Okay. Og jeg har en shot. No. Fucking. Yeah. Simon? Yeah. Du vil gerne have en robot? Ja, det vil jeg faktisk gerne. Bare donere den, hvis det er. Jamen, så vil ham den anden. Jeg er fucking ligeglad, hvis Moody gør det. Okay. Ja. Ja, det er. Okay, 3 Så. robotter. Ja, tak. Tager den bare lige hurtigt, så. Nej! What the fuck, man? Bye, G-Horse. Hold din kæft, Moody. Og alle jer, der Ej! ikke ved, hvad Moody er, kan hun gå i klasse med. Som er irriterende. Men det er okay. Ja, vi er stadig gode venner. Han har taget min evil eye. Eller det var en anden en, så brugte hans bror. Fucking luder, mand. Men nu har jeg til gengæld fået en Facebook-kugle. Ja, du kan selv sende den, Oliver. Idiot. Men ja, så det her er min nye ven. Lad mig lige vise jer den. Det var sådan en lille hurtig en. Og her. Se. Ja, okay. Lad mig lige give jer et lille hint på en video, som snart vil være lavet. Sapphire block. En dice block. Check. Orange stuff. Check. 4 piano notes. Jeg har en seed. 4 water buckets. 2 har jeg ikke. 2 torches. Det har vi. Okay. Så ja, jeg mangler bare water buckets. Og så kan vi lave sapphire block. Yay. Lad os lige gå ind i Moody's verden. Jeg ved ikke hvorfor. Bare fordi jeg kan. Men ja.
Enjoy 657. 657. Okay, det her, det har jeg taget forkert. Møgunge. Put møgunge. Put møgunge. Okay. Hvad skriver han? Lad os se, hvad han skriver. Kan jeg købe hesten for den og den der? Nej, ikke til salg. Men ses senere alle sammen. Ses senere alle sammen. Bare lige en ting. Der kommer til at udkomme mange flere videoer med mikrofon nu. Ja, vi kan ikke lave videoer uden mikrofon. Altså det er fordi, vi har nogle problemer med at lave det der med mikrofon. Halløj. Ses pik. Fuck dig med det. Ja, det har vi så fået fikset. Men I kommer nok ikke til at se Minecraft i lang tid. Vi har prøvet på at lave det, men det blev så en fail. Der er et eller andet med, at skærmen bare bliver 100% black. Ja, det sker åbenbart, så siger vi det. Men det gør den ikke på computeren. Så mig og Malte laver nogle videoer uden at lige var. Nå, men ses senere alle sammen. Jeg ender videoen her. Bye bye.